Så er jeg lige ude og gå en tur på. Og det er jeg også. Vi er en masse både medlemmer og borgere fra Vordingborg Kommune og Næstved Kommune. Og Carsten, vores borgmester, han er vores turguide, og vi er hernede på Avnø og se hvordan det er hernede. Og høre lidt om naturen, og det er den naturpark, Magnus Heunicke gerne vil have lavet, en sjælden naturpark i Danmark. Det skal være Smålandshavet, og det er samarbejde mellem 4 kommuner. Næstved, Slagelse, Vordingborg og Guldborgsund. Og Lolland mener jeg faktisk også er med. Så vi prøver at få Smålandshavet til at være sådan et fredet område, og det håber vi, at det bliver, men nu er der en undersøgelse i gang, og så bliver det fremlagt, og så må de tage stilling til politikerne inde på Christiansborg, om området kan blive udlagt som et naturområde. Så det håber vi. Men rigtig god dag hernede fra Avnø. Hej. Ja, tak for det. Så er jeg lige ude og gå en tur på. Og det er jeg også. Vi er en masse både medlemmer og borgere fra Vordingborg Kommune og Næstved Kommune. Og Carsten, vores borgmester, han er vores turguide, og vi er hernede på Avnø og se hvordan det er hernede. Og høre lidt om naturen, og det er den naturpark, Magnus Heunicke gerne vil have lavet, en sjælden naturpark i Danmark. Det skal være Smålandshavet, og det er samarbejde mellem 4 kommuner. Næstved, Slagelse, Vordingborg og Guldborgsund. Og Lolland mener jeg faktisk også er med. Så vi prøver at få Smålandshavet til at være sådan et fredet område, og det håber vi, at det bliver, men nu er der en undersøgelse i gang, og så bliver det fremlagt, og så må de tage stilling til politikerne inde på Christiansborg, om området kan blive udlagt som et naturområde. Så det håber vi. Men rigtig god dag hernede fra Avnø. Hej. Ja, tak for det.